efter. Nå Morten, det endte så med minutter, du blev skiftet ind med 25-30 minutter igen. Hvordan var det? Jamen det var jo hestblæsende hele vejen igennem, altså den havde det hele den her kamp, og vi var virkelig betændt sammen sidst for lige at holde ud. Du kommer ind over i højre siden, kunne du følge med tempoet nu? Ja, altså jeg synes, at det gik jo lidt stærkere end jeg forventede, men jeg prøvede at hænge i så godt jeg kunne, og ja. Synes jeg godt, det er sådan stabilt, men okay. Det røde kort kommer også lidt til at skæmme jeres anden halvleg, og dermed bliver I også lidt mere presset, men du har alligevel et par raids fremad i anden halvleg. Du tænkte også lidt offensivt, eller? Jamen altså, selvfølgelig defensivt, det var jo udgangspunktet, da jeg kom ind. Altså, vi skulle bare lukke af, og så at vi får de omstillinger, vi gør, og vi får mulighed til sidst, det er jo bare, ja, det er perfekt. Og niveauforskellen på C4 og Danmarks serie, den er? Den er, der er lidt, men ja, det er fodbold alt sammen, så det er godt. Tak for tak skal du have.